der er, det er, at det er jo blevet vinter. Altså, der skete simpelthen det lige, da jeg lukkede ud i går, at så blev det vinter. Og det betyder altså, at vores have, vores fine, fine have, den er helt død. Det eneste, der vokser herude lige nu, det er vores skraldeplanter. Og det er jo altså ikke noget, man sådan for alvor kan bruge til noget. Ej, prøv nu at se. Nu kommer Wuff herud. Det skal den da have en gudbid for. At følge hende i tykt og tyndt herude. Ej, hvor er det godt. Og så kan hun lige simstagramme sin hund der. Det vil være rigtig godt. Så skriver, hvad hedder det, Lux. Jeg har faktisk lige købt Sims 4 og er i gang med at downloade det. Vi er i sommerhus, så tænker at der bliver lidt tid til at spille. Ved du hvad? Det tror jeg simpelthen også, at det tror jeg også, der bliver, Lux. Det er dejligt sådan noget med at kunne have sommerhuset. Jeg vil sige, at hvis du skal ud i udvidelsespakker, så vil jeg klart anbefale den, der hedder Årstider. Den giver rigtig, rigtig meget til gameplayet, og det samme gør forældrepakken også. Jeg er efterhånden ved at have alle pakkerne. Det er meget, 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 meget tæt på, at jeg har dem alle sammen. Og jeg må også sige, at altså, der ryger virkelig mange, mange Sims-timer afsted, det gør der. Det er sådan min måde at slappe af på, når jeg kommer hjem. Så har hun fået 21 Simstagram-følgere, den her hund. Ej, prøv at tænk, hvis vi kan få den her hund gjort Simstagram famous. Det kunne da være rigtig, rigtig sjovt. Den er altså nu, så prøv lige at se, hvor beskidt og alt muligt den er. Men alligevel, så ligger den bare der, og den følger bare Grete tykt og tynd. Jeg håber altså virkelig sådan, hvor går den hen nu? Bare den ikke over i den der busk der. Den er fuldstændig vild med den der busk der. Ej, den går herind. Hvad ved den så? Ej, den har en tom madskål. Hvad er det for noget, Grete? Kan du så lige passe din hund? Men altså, hold da op, det var et mesterværk, det her. Det var da helt vildt, det får vi mega mange penge for. Så, altså, skal vi så udvide vores hus, eller skur, eller hvad det nu er? Altså, det er jo meningen, hun skal leve primitivt. Men altså, på den anden side, hvis den der hund der, den skal have mulighed for at have sine ting herinde, så er vi jo næsten nødt til at gøre det. Så er der Morstrøm med i dag. Ej, hvor sjov, Morstrøm. Dig kender jeg jo fra Discord af. Jeg ved, hvordan du har fundet herind. Det er da lidt sjovt. Så er 056. I øvrigt, så vil jeg lige sige til 056 og til Julie, tak for follow. Det er rigtig, rigtig dejligt, at I har gjort det. Også selvom, at altså, det skete jo, mens at jeg ikke var på. Men så må I jo have ment det, tænker jeg, når man gør det på den måde. Men det er rigtig dejligt, at I har lyst til at støtte op om kanalen på den måde. Det, vi arbejder på med Grete lige nu, det er, at vi godt kunne tænke os at få hendes havefærdighed op i niveau 5 lige om lidt. Hun er lige ved at være der. Og det vil vi gerne, fordi hvis vi får den op i niveau 5, så kan hun nemlig få vinterplanter. Og I kan godt se, at det meste af hendes have her er gået ud. Det er kun skraldeplanterne, der blomstrer. Og så har hun så også plantet nogle salvie herovre. Og så bliver der skrevet, det var der så lidt. Så lidt af dig, og kunne godt lide, hvad jeg så. Jamen, det er rigtigt, Nulla. Du nåede lige at være med i går aftes, sådan ganske, ganske kort. Og lige nu, der kører jeg sådan en forsøgsting med at være på herinde i Twitch. Det er jo relativt nyt for mig. Så jeg prøver sådan at streame på forskellige sider af døgnet, fordi jeg ved simpelthen ikke, hvad der er bedst. Når klokken bliver 20, så har jeg tænkt mig at kigge over forbi hos natty.dk. Der kan jeg nemlig rigtig godt lide at se, at hun skal streame Sims i aften. Og måske så skal hun streame sin måneudfordring. Og det er faktisk sådan, at jeg havde lavet en simmer til hende, som hun brugte i går i sin challenge. Måneudfordringen er sådan en challenge, hvor man skal lave 12 pigebørn med forskellige fædre. Det vil sige, at hvis man får tvillinger, så må man godt få to med den samme. Men ellers skal man lave 12 børn med 12 forskellige fædre. Og der har jeg så lavet en far, ham der hedder Loveheart. Måske har I set min video, ham lavede jeg faktisk på min allerførste Twitch-stream. Men ham har hun simpelthen brugt i går. Han var lidt svær at få gang i, forstået på den måde, at hun skulle yahoo med ham 3 gange, før de fik lavet en baby. Hvad går den her udfordring egentlig ud på, som jeg er i gang med, spørger Morstrøm. Jamen, det er en udfordring, som jeg selv har udtænkt. Jeg har spillet med hende her, Grete, i lang tid. Og historien bag om Grete, det er, at hun har haft den her mand, som døde i en brand. Og han havde så en datter. Og hun kunne faktisk ikke lide Grete. Men fordi den her far, han døde i den her brand, de var sådan lige blevet kærester og sådan noget. Hun havde virkelig det her hadforhold til den her stedmor. Så fordi han døde i den her brand, jamen, så var der ligesom kun Grete, der kunne tage sig af hende. Og de havde
seriøst et had-kærlighedsforhold. Altså, det var helt vildt. Og nu er den her datter altså blevet teenager. Og Grete, hun har forsøgt at blive berømthed. Prøv at se her. Hun er faktisk det, der hedder tostjernet berømthed. Hun har forsøgt at blive kendt, og det hun gerne ville være, det var kendt kunstner. Men det er ikke sådan rigtig gået for hende. Så nu når datteren, og vi vil gerne sælge det her, selvom det er et mesterværk. Nu når datteren er blevet teenager, så tænker hun, at hun godt kan klare sig selv. Og så har hun simpelthen besluttet sig for, at hendes pensionisttilværelse, hun gik på pension sidste gang, der vil hun bo herude i ingenmandsland og passe sig selv og sin kunst. Og prøve at se, om hun kan nå at blive verdensberømt kunstner, inden hun dør. Så det, vi egentlig godt kunne tænke os, det var at male så meget med hende, og lave så mange malerier og sådan noget, så hun kunne blive kendt på det. Så hvis vi kunne få hende op på 3-stjernet berømthed, så ville det være rigtig godt. Den her hund her, det er i øvrigt teenage-datteren. Og den er simpelthen taget med herud, fordi teenage-datteren var begyndt at forsømme den. Og så kunne det jo være, at Grete også havde lidt selskab der. Altså, hun er jo virkelig weird. Prøv at se her. Hun står og taler med sine planter for at holde humøret lidt oppe. Altså, hun er virkelig en skør kunstner. Det er hun altså. Så står der lyder som spændende udfordring og god historie bagved. Jamen, tak skal du have. Jeg synes egentlig også, at det er meget sjovt. Så står der, jeg elsker, at du har en historie til hver simmer. Jamen, det er sådan noget, jeg gør. Altså, jeg digter alle mulige historier bag ved mine simmer. Det er simpelthen nødvendigt for mig, for at jeg kan holde motivationen op på det. Nej, det er nødvendigt for mig, det der med at lave historier til mine simmer. Og jeg spiller jo også mine simmer i rigtig, rigtig mange generationer. Hvis ikke I kender min YouTube-kanal, så hedder den også Kreavit, og der er I også hjertens velkommen til at kigge ind, og selvfølgelig også til at give et subscribe. Det vil også være rigtig hyggeligt. Det kan være, at jeg skal have flyttet teenage-datteren ind i det her spil, fordi så kan vi måske invitere hende til juleaften. Det kunne egentlig være meget skægt. Selv et mesterværk. Jamen, det går jo perfekt, det her med at blive kendt kunstner. Altså, lige nu, der laver hun jo bare det ene mesterværk efter det andet. Fantastisk. Jo, hvad får I ellers sådan en aften til at gå med? Holder I ferie, eller hvad sker der egentlig ude hos jer? Altså, nu havde jeg jo egentlig tænkt, at hun skulle være sådan lidt hjemløs og... Jeg ved ikke, om vi sådan skal prøve at se, hvor mange penge hun egentlig kan tjene sammen. Det kunne måske være sådan en idé til den der teenage-datter, at hun så simpelthen efterlader hende en masse penge, selvom hun har opført sig rigtig, rigtig dårligt over for hende. Det ved jeg ikke, hvad I synes om sådan en idé. Hvis I kan lide The Sims, så skal I virkelig følge med over til Natty.dk her fra 20 til 22. Fordi hun laver bare, altså hun laver de bedste streams. Jeg elsker Natty's grin, altså... Hvis jeg har haft en hård dag på arbejdet, ikke at jeg tit har det, men altså, hvis jeg har haft sådan en dag på arbejdet, jeg ved godt, hvor det hele bare lige er sådan lidt skørt. Ej, jeg tror altså virkelig, den skal på sygehuset, den her. Men der plejer bare at komme sådan en op herop med, at den trænger til at komme på dyrehospitalet. Kan vi vælge det? Nej, det ser det ikke ud til. Ej, prøv lige at se, hvor beskidt den ser ud også. Jeg synes, det er synd for, at den ikke kan få et bad. Altså, jeg tænker simpelthen... Vi bruger nogle af de her penge på at udvide lidt i det her hus. Ej, men så, altså, jeg elsker bare at komme ind til natteskrinen, når det er. Det er simpelthen så hyggeligt. Jeg tror ikke, det er denne her vej, vi skal udvide det. Jo, lad os gøre det. Sådan der. Hov, jeg glemte da badekarret. Det var da derfor, vi fjernede det tæppe herudfra. Det var da fordi, vi skulle have det der badekar. Hvad står der? Belly løber væk. Ej. Hun kommer hjem før eller siden, men hun bliver måske fundet hurtigere. Hvis du bruger en efterlysningsbesked hvis du bringer en efterlysningsbesked på computeren eller telefonen. Ej, okay, den hund har simpelthen bare haft det så dårligt, den er løbet hjemmefra. Ej, helt seriøst, jeg er bare... Ej, jeg har virkelig ikke spillet ret meget med de der kæledyr. Måske er det dumt, at jeg fik hende til at have et kæledyr, når jeg nu ikke rigtig kan finde ud af det. Og så hvis vi er heldige, så er Belle kommet hjem, når vi kommer hjem. Lad os ikke lige se, hvor hun ligger henne. Nå, hun ligger her og sover. Ej, prøv lige at se. Det er da vist lige et billede til... Ej, simpelthen gang, har hun også lidt øjenskygge på? Jeg tror faktisk, hun har sådan en lilla øjenskygge på. Og hun drejede det på, fordi hun skulle i byen. Ej, prøv at se, så ligger sådan en kendis der. Og så står der en eller anden og danser lige ved siden af hende. Ej, hvis hende der, hun bare gad at flytte sig, så kunne det være et perfekt screenshot til...
Men på den anden side, så er det også meget fedt, at der står så mange rundt omkring hende, mens hun bare ligger og sover her. Det kunne faktisk være rigtig godt til et thumbnail. Jeg har nemlig ikke rigtig fået lavet en thumbnail til denne her. Hej, jeg kan se, at antallet af seere stiger rigtig, rigtig højt lige nu. Nu får jeg jo næsten helt lyst til at fortsætte den her stream. Men i virkeligheden, så skal jeg faktisk til at ind og se Natti.dk her om nogle minutter. Men I er meget velkommen til at kigge med i morgen. Jeg skal lige have hende her til at overstå den her dansefest. Men jeg plejer altså at følge Natti.dk sådan ret fast på hendes streams, og det vil jeg også rigtig gerne i dag. Hun skal spille Måneudfordringen, hvor der også er en af mine simmer med. Men kig ind forbi Krevit på YouTube, eller følg med i morgen, hvis I har lyst. Det vil være rigtig, rigtig hyggeligt. Vi har haft en rigtig god aften herinde med rigtig gang i chatten, og det har bare været hyggeligt. Så giv den eventuelt et follow derop, så får I at vide, når jeg uploader her de næste, eller går live her de næste dage. Og så kan I jo prøve at kigge ind og se, om det her det også er en kanal for jer.